Samtidig er det hårdt at være julemand. Nå, det er jo mest ved juletiden. Føj for pokker. Hvem har dog brygget det sprøjt? Nå, kom an her. Kom an her. Så. Hvad er det, far? Der var fuldstændig gas eksploderet. Kan du ikke se det i en julemandskikkert? En julemandskikkert? Ja, men den kan jeg se, hvor julemanden befinder sig. Hvor er han? Det ved jeg ikke. Det er jo det, jeg skal finde ud af. Sagde du, at du kunne se ham over det hele? Jo, det vil sige nej. Jeg kan kun se ham, når han befinder sig udendørs. Så lyser den hele tiden rødt. Når han er indendørs, så blinker den. Og det er han nu. Han sidder nok i sit skjul nu. Med alle gaverne. Men jeg kan se ham, når han kommer ud. Jeg skal nok få øje på ham. Og så er gaverne mine. Nå. Du kan ikke stå og snakke med dig selv hele dagen. Arbejdet venter. Far, du vil ikke stjæle. Jamen, hvad så med børnene? Så er der jo ikke nogen, der får julegaver i år. Ja, netop. Så bliver alle børnene, og så bliver de alle sammen gale på julemanden. Så kan jeg blive julemand. Far, der findes kun én rigtig julemand. Ja, og det skal være mig. Men nu skal du være med at forstyrre mere, for jeg har fornemmelsen, at snart sker noget meget vigtigt. Au! For pokker da! Hvad laver du? Ikke noget. Det var da ikke med vilje. For pokker fys! Du så jo ikke, hvor han kom fra! Hør, unge mand. Hvor du er sover. Tænd mig du sørge om undskyld, julemand. Jeg har ikke lige set dig. Jeg gik sådan lidt i mine egne tanker og læste jobannoncer. Jobannoncer? Skulle sådan en ung mand som dig ikke have noget bedre at tage sig til? Jamen, julemand, det er jo netop derfor, at jeg læser jobannoncerne, ikke? Ved du hvad, julemand, jeg må simpelthen have noget at lave. Ellers så går jeg gurk. Jeg keder mig. Hilde den heldige han kan. Jeg tror, julemanden har fået sig en makker. Hvad siger du? Må jeg se? Nej, han ser godt ud. Hvad skulle det være for et arbejde? Det er lige mig. Og ved du hvad, julemand? Det er nemlig sådan, at alle firmaer, som ansætter en ung arbejdsløs, de får løntilskud. Var det ikke noget? Løntilskud? Ja. Er jeg et firma? Sig mig engang. Kunne sådan en ung, frisk mand ikke tænke sig at komme i lære som julemand? Jeg kunne godt bruge sådan en som dig, med løntilskud, der ikke alene kan gøre tingene i en fart, men også hurtigt. Det er mig, julemand. Det er en aftale. Vi ses. Okay, nej. Så, det er jo ubetydeligt. Du er for ung til den slags, og desuden så er du slet ikke gammel nok. Da jeg var i din alder, der var jeg kun halvt så gammel, og jeg kunne i hvert fald ikke finde på at sige den slags. Din mund var vel lukket med syv sejl? Ja, der rammer du godt nok hovedet igennem sømmen. Der var den nemlig. Nå, men lad nu være med at forstyrre mig. Jeg må snakke med den julemand. Hahaha,
nok narre den julemand. Goddag, kollega. Kollega? Er der flere af min slags? Næh, hov. Der må være en falsk julemand i omløbet. Ja, så men. Jeg har bare klædt mig ud for sådan at sprede lidt juleglæde. Og så var det helt hyggeligt at støde på dig, jo. Men... jeg har nu lidt småtravl. Ja, lille den heldige handkat var der travlt i julen. Sikke mange gaver, der må være slave på. Ja, det er der. Ja, det må også være dyrt. Alle de gaver, alle dem, der sagde gaver... Nej, det er ikke så galt. Det har jeg sponsorer til at klare. Der må være, det må være vældig tungt at slæve på alle de gaver. Nej. Ja, hvor mange mangler du at få købt det nu? Ja, det er... Der må være masser af gaver at slæve på. Har du plads nok til dem derude? Ja, derude. Jamen, har du plads nok derude? Ja, derude. Nu har jeg lige glemt, hvor du er for. Hallo dog. Hvad laver du på mine støvler? Ingenting. Lige en hellig handkat. Ingenting. Kan du så komme væk? Hvad er det for noget tøj, du har på? Ja, det er smart, ikke? Det er fordi, jeg er kommet i julemandslære. Julemandslære? Ja. Kan man også komme det? Ja. Hvad bliver det næste? Jeg må tale med dig. Jeg har jo set, du kender julemanden. Hvornår har du set det? Nå, det var lige meget. Jamen, det er rigtigt, jeg kender julemanden. Jeg er jo kommet i julemandslære. Vi må advare ham. Der er nogen, der vil stjæle alle hans julegaver. Så må vi jo gå til politiet. Nej, ikke politiet. Det er min far, og jeg vil jo ikke skade ham, men vi skal forhindre ham i at stjæle dem. Så må vi gå ned og advare julemanden med det samme. Ja. Okay, ja. Kom, lad os gå. Ja. Pølsemand, du skriver det bare lige på regningen. Hej. Hej. Hey Rosa, hvor er julemanden henne? Hans kort, der vil sjæle alle gaverne. Ja, og det er min far, og jeg tror, han ved, hvor alle julegaverne er gemt. Kan nogen virkelig finde på det? Hvad gør vi? Hvad gør vi? Jeg tror, vi er nødt til at finde et nyt skjulested til alle gaverne. Ja. Jamen, skal vi til at flytte gaverne? Jamen, det... Julemand, skal I hjælpe? Næ, tak. Det klarer jeg selv. Jamen, jeg er da ellers julemandslærer. Kunne jeg godt hjælpe dig lidt? Ja, Fritz Erik. Men jeg har en opgave til dig. Nå, hvad er det? Du skal lære at være sammen med børn. Altså, de her små korte, du ved. Ja, det ved jeg da godt. Og derfor skal du løbe op på Rådhuspladsen. Der står en hel masse børn og venter på dig. Rådhuspladsen? Hvor er det nu derhenne? Det er i den retning. Nå, tak skal du have, julemand. Vi ses! Så det var så en undskyld. Så er vi her skal også afsted. Vi ses. Ja. Hej. Slå dig.
Hvad siger jeg? Åh, nej, Rosa. Det er ikke noget at tale om. Jeg ser jo ikke, hvis det er så lyst, det ligger. Tag i denne uges konkurrence i Hvor gemte julemanden sine gaver? Så husk at aflevere eller sende din besvarelse med navn og adresse til Kolding Turistbureau, Axeltorv 6000 Kolding, mærket julekonkurrence, senest på onsdag.